Ja, alle sammen, og velkommen til den anden video på den her nye YouTube Roblox kanal. I dag har jeg en af mine venner med inde, fordi de er i gang med at stjæle brainrots. Altså inde i public, ikke for andre på den måde. Ja. Men I skriver bare, hvis I vil se, hvad vi gerne, altså at vi spiller nogle spil. Hvad vi skal lave inde i Stealer Brainrot, eller hvad vi skal lave inde i Blox Fruits. Ja, og hvilket spil vi skal spille. Så I skriver nede i kommentarerne, mens I vil. Og så håber jeg, at I vil sende dem her videre til andre, så det kan blive lidt populært, så vi kan lave giveaways. Og og vi kommer til at give brainrots ud til følgere. Men vi skal også give noget tilbage. Ja. Så vi kommer til at trade lidt. Ja, vi trader lidt med jer. Hvis I vil, selvfølgelig kun. Ja, I skal have en rigtig god dag, og håber, at I har haft en godt nytår for nogle dage siden. Ej, Malle, nu styrer du dig seriøst. Hvor godt nytår. Ja, jeg snakker lige med min ven i går. Ja, vi ses. Det er jo lort.